Det er vedtaget. Det næste punkt på dagsordenen er første behandling af beslutningsforslag nummer B65. Forslag til folketingsbeslutning om forbud mod efterforskning og indvinding af skifergas af Per Clausen med flere. Forhandling er åbnet. Klima-, energi- og bygningsministeren. Tak, herre formand. Ja, så er jeg her igen. Og tak til Enhedslisten for forslaget. Jeg har set frem til at få en debat i Folketinget om skifergas i Danmark. Det er en vigtig sag. Det var også baggrunden for, at jeg som en af mine første gerninger i ministerstolen besluttede at lave et midlertidigt stop for uddeling af nye tilladelser, indtil vi havde erfaringer fra de to første tilladelser. Enhedslistens forslag lægger op til at forbyde al aktivitet vedrørende skifergas i Danmark her og nu, og forslagsstillerne mener også, at regeringen skal trække de to gældende tilladelser til skifergas tilbage, som blev givet under den tidligere regering. Regeringens linje omkring skifergas er klar. Vi ønsker at få undersøgt både om der er et potentiale for produktion af skifergas i Danmark, og om en sådan indvinding kan gennemføres fuldt miljømæssigt forsvarligt. Og derfor fastholder regeringen sin linje om, at vi ikke ønsker at udelukke indvinding af olie og gas i Danmark på nuværende tidspunkt, hverken i Nordsøen eller på land. Men forudsætningerne er selvfølgelig ubetinget, at det kan ske fuldt sikkerheds- og miljømæssigt forsvarligt. Der skal ikke have tvivl om, at de bekymringer, der rejses fra forslagsstillernes side, tager regeringen alvorligt. Det er derfor, regeringen sidste sommer indførte nye miljøregler for skifergasboringer. Der er nu et obligatorisk krav om en redegørelse for virkninger på miljøet, en BBM-redegørelse, hvis der skal gennemføres opsprækning eller frakturering, som det kaldes af skiferlag på land i Danmark. Og det er også baggrunden for, at jeg sidste sommer indførte en pause for nye tilladelser til efterforskning og indvinding af olie og gas på land, hvor målet er skifergas. Dermed har regeringen altså indført en pause for at undersøge muligheden for at fremme produktionen af skifergas på netop en sikkerhedsmæssig og miljømæssig fuldt forsvarlig måde. Regeringen vil afvente resultaterne af denne her igangværende efterforskning efter skifergas og resultaterne fra internationale analyser, som der bliver lavet rigtig mange af i øjeblikket i hele verden, før det overvejes at udstede nye tilladelser. Som jeg netop har orienteret energi- og miljøudvalgene om, så har Frederikshavns Kommune besluttet, at der skal udarbejdes en VVM-redegørelse for den første fase af efterforskningsboringen efter skifergas i Nordjylland. I den fase er der alene planer om at tage prøver af skiferlagene og undersøge, om der er naturgas dernede. Aktiviteterne svarer til at gennemføre en dyb boring, når man leder efter geotermisk vand i undergrunden. Først når denne prøveboring er foretaget i en eventuel fase 2 af boringen, vil der ske frakturering og prøveproduktion af gassen. For den del af boringen har regeringen altså indført en obligatorisk BVM-pligt, og derfor skal der udarbejdes i givet fald en rapport med vurdering af virkninger på miljøet. Jeg er også meget opmærksom på, at det er nødvendigt at sikre opbakning til gennemførelse af boringen også lokalt. Med de gældende regler og procedurer og de beslutninger, vi har taget, der får vi belyst de miljø- og sikkerhedsmæssige forhold omkring efterforskningsboringen i Nordjylland godt og grundigt. Udover de miljø- og sikkerhedsmæssige spørgsmål, rejser forslagsstillerne fra Enhedslisten også spørgsmålet om de klimamæssige effekter af skifergas. Der er oplagt et dilemma forbundet med, at Danmark på den ene side har en meget ambitiøs modsætning om at frigøre sig fra fossile brændsler, og samtidig så leder vi aktivt efter nye kilder af fossile brændsler. Vi har en ambitiøs plan for omstilling af dansk energisystem til at blive uafhængig af fossile brændsler. Den plan holder vi fast i. Det er en mærkesag for regeringen, og vi arbejder hårdt for at realisere den. Men fossile brændsler vil være en vigtig del af energisystemet i Danmark i en del år endnu, og derfor kan der også være god mening i at bringe naturgas på markedet, også i transportsektoren, også i stedet for kul. For hvis naturgassen erstatter de langt mere forurenede kul, så vil det i en overgangsfase være på plussiden i forhold til klimaet. Der er ingen tvivl om, at regeringen ønsker at gøre Danmark uafhængig af fossile brændstoffer, og vi ønsker at vise, at et rigt samfund kan gøre det økonomisk forsvarligt. Men efter min opfattelse giver det ikke mening, at Danmark alene prøver at stoppe udbuddet af fossile brændstoffer i verden. Alternativet til Danmarks effektive og miljømæssigt ansvarlige produktion er jo, at vi importerer fra andre lande i stedet for,
nemlig for eksempel fra lande, der laver tjæresandsproduktion eller andre langt mindre bæredygtige former for olie- og gasproduktion. Regeringen finder derfor ikke, at vi vil opnå noget på klimafronten ved at stoppe for udbuddet af gas fra Danmark. Tværtimod ser vi gerne, at indvinding af olie og gas i Danmark kan bidrage til at finansiere vores velfærdssamfund og ikke mindst den grønne omstilling. Så hvis jeg skal opsummere det kort, så kan det gøres sådan her. Regeringen står ved tilladelserne til Total og Nordsøfonden til efterforskning og indvinding af olie og gas i Danmark, også selvom det drejer sig om skifergas. Men der skal indhentes flere oplysninger om skiferlagene i undergrunden, og det skal undersøges, om der er naturgas, og om det kan udvindes fuldt miljømæssigt og sikkerhedsmæssigt forsvarligt. Selskaberne har en ret til at udføre deres aktiviteter, men det skal selvfølgelig gennemføres i overensstemmelse med den gældende lovgivning, ikke mindst på miljøområdet. Regeringen ser gerne, at selskaber investerer i efterforskning og produktion af olie og gas i Danmark, både i Nordsøen og til lands, så længe aktiviteterne kan ske sikkerheds- og miljømæssigt forsvarligt. Og derfor kan regeringen ikke støtte beslutningsforslaget. Jeg har allerede svaret på en række spørgsmål i relation til skifergas for energiudvalget, men det siger selvfølgelig sig selv, at jeg også meget gerne svarer på de skriftlige spørgsmål, der måtte komme under udvalgsbehandlingen. En kort bemærkning fra hr. Per Clausen. Jeg har forstået, at regeringen er meget optaget af at fokusere på og gøre en indsats for, at vi holder også inden for det, man kalder 2-graders målsætningen i klimapolitikken. Og det har nogle konsekvenser selvfølgelig for, hvor meget CO2 mener det forsvarlige at udlede i atmosfæren. Jeg vil godt spørge ministeren, om han ikke er enig med mig i, at hvis man gennemfører de planer, der i dag findes globalt for, hvor meget fossile brændsler, der skal hives op af undergrunden, og man brænder det af, så er vi langt, langt hinsides 2-graders målsætningen. Og så er mit spørgsmål til energiministeren bare det stilfærdige. Når vi nu ikke Danmark skal holde igen med at udvinde. Hvor skal man så det? Ministeren. Det er korrekt, så vidt jeg ved, at der er en del studier, der påviser, at det bliver endnu meget vanskeligt at nå 2-graders målsætningen, hvis alt det kendte reserver af gas og kul og olie bliver hivet op af undergrunden. Det der spørgsmål er selvfølgelig, hvordan kan vi mest effektivt forsøge at undgå den situation, at alle de fossile brændstoffer bliver hivet op. Der er det min overbevisning, at det mest effektive, vi kan gøre, det er sådan set at bevise, at man kan drive et moderne velfærdssamfund uden brug af fossile brændstoffer. Ikke alene kan man gøre det, det er også økonomisk rentabelt. Det medfører en lang række andre miljømæssige og økonomiske og beskæftigelsesmæssige positive effekter. Det tror jeg er den bedste og mest effektive strategi. Virkningen af, at vi er lukket og slukket for skifergas i Nordjylland, og hvis jeg nu skal tage ordføreren på ordet, jeg går ud fra, så skulle vi også lukke alt olie- og gasproduktion i Nordsøen, vil jo udelukkende være, at det så vil blive importeret gas og olie andre steder fra. Det vil være en symbolsk, nogen vil synes sympatisk gestus, men det vil ingen virkning have. Så vil jeg hellere have, at Danmark udvinder de ressourcer, vi har, effektivt, miljømæssigt forsvarligt, og så benytter provenyet, for eksempel det ekstra proveny, vi nu får fra Nordsøen, til at investere i effektiv togdrift og andre grønne løsninger. Herr Per Clausen. Det er jo altid spændende, når regeringen sådan skifter opfattelse af, hvad der driver udviklingen. Jeg kan forstå, at her der er det efterspørgselsorienterede teori, som ligger bag. Altså det efterspørgsel, der ikke skal udvides, men begrænses. Og tak for det, at man kan skifte sådan alt, hvad der er mest bekvemt. Men jeg vil godt spørge klimaministeren en gang mere. Når nu vi ved, at skifergas er dybt problematisk af miljømæssige grunde, også fordi udvindingen af skifergas faktisk kræver ganske meget energi, så energiregnskabet ikke er ret godt, var det så måske her, man kunne sige, at her sætter vi så proppen i og siger, at det vil vi ikke. Vi ved godt, at vi i øvrigt leverer rigeligt med olie og gas til CO2-forurening og til at ødelægge klimaet, men lige præcis her sætter vi grænsen. Det, at man ikke er absolut korrekt, behøver ikke betyde, at man ikke sætter en grænse et eller andet sted, og det kunne jo så være her. Minister. Det er jo korrekt, at vi har eksempler på skifergasudvinding, blandt andet i USA, som har været virkelig skadelige for miljøet, som er foregået ineffektivt med store udledninger af metan. Og den form for skifergasudledning vil vi naturligvis aldrig tillade i Danmark. Det internationale energiagentur har jo lavet en helt rapport med nogle gyldne regler, golden rules for
hvad man skal gøre for at kunne lave bæredygtig indvinding af skifergas. Og om det kan lade sig gøre, beror meget på, hvad er det for en type skifergas, der er, hvad er den form for kemikalier, der skal benyttes, hvad er der overhovedet noget skifergas dernede, der kan udvindes fornuftigt. Og det ved vi alt sammen, når vi har lavet en prøveboring efter det. Men jeg vil gerne give det helt ultimative tilsagn herfra, at det bliver ikke igangsat noget skifergasproduktion i Danmark, hvis ikke vi er fuldstændig sikre på, at det kan gøres miljømæssigt forsvarligt. Ja, Ben Bøsted for en kort bemærkning. Tak, hr. formand. Jeg skal lige høre med ministeren om, nu er I fra Frederikshavn Kommune, der de har sagt, at der skal laves en VVM-redegørelse. Hvad er ministerens holdning til, at byrådet har truffet den bestemmelse? Vi ved jo godt, at Total de vil gerne hurtigt i gang med at bore efter gas, men for lige at høre, hvad ministeren siger til, at byrådet har truffet den bestemmelse, der skal laves en VVM-redegørelse, før de må have lov at prøve at bore. I Danmark har vi jo valgt at lægge sådanne beslutninger lokalt. Og det har vi gjort både i forhold til vindmøller, i forhold til udvinding af mineraler og skifergas, af den grund, at vi tror på, at det er de lokale myndigheder, der er tættest på borgerne, der bedst kan træffe den slags beslutninger. Og det står jeg sådan set 100% på mål for, at den slags beslutninger bør ligge lokalt. Også når der bliver truffet beslutninger, der måske ikke er helt sædvanlige i forhold til den type aktiviteter, der er til stede, men som også bliver truffet, fordi man vil sikre sig, at lokalbefolkningen er tryg ved, hvad der foregår. Så sådan er det. Det er sådan, vi indretter lovgivningen i Danmark, og jeg skal ikke komme til overdommer på, om det er klogt eller fornuftigt eller noget andet. Jeg konstaterer blot, at det er det debat, som kommunalbestyrelsen i Frederikshavn har taget, og det er de deres gode ret til at gøre. Ben Bøsted. Jamen, det er jeg glad for at høre ministerens holdning til VVM-redegørelsen der. Noget andet noget, det er, om har ministeren dannet sig et indtryk af, om den oplysning, der er sket til lokalbefolkningen. Jeg er ret sikker på, at ministeren har fulgt med i, hvad der er sket i Nordjylland, at den har været tilstrækkelig fra selskabets side af, at de har gjort det på den rigtige måde. Fordi der har jeg været indkaldt til nogle møder, hvor det var sådan lige sidste øjeblik, de fandt ud af, at det skulle holde sig møde, og nogen fik invitation til møde, og andre fik ikke invitation til møde, og oplysningsmøderen lagt på dage, hvor byrådet i hvert fald ikke kunne komme, fordi det var byrådsmøde. Mener, jeg skal bare lige høre, om ministeren synes, at det har været en god orientering til lokalbefolkningen, der er sket, om ikke ministeren synes, at der måske kunne have manglet lidt mere, hvad skal man sige, aktiv indsats forud for, at man skulle til at lave de prøveboring fra selskabets side. Jeg er bange for, at jeg kommer til at skuffe ordføreren med min manglende kendskab til detaljerne i planlægningen af de møder, som ordføreren omtaler her. Jeg har ikke nogen holdning til, om de blev holdt på det rigtige tidspunkt, og hvornår de blev indkaldt. Det har jeg ingen viden om overhovedet. Men det er jo da mit indtryk, at man har gjort en del for at informere om, hvad indvinding af skifergas indebærer og ikke indebærer. Men hvis man ikke føler sig informeret, så må man jo gøre en endnu større indsats. Det er klart, nu får vi jo tid til at gøre det. Og hele filosofien i den her tilgang, som regeringen har, nemlig at nu i princippet vil vi gerne have efterforskning, og vi vil også gerne have indvinding af skifergas, hvis det kan gøres forsvarligt. Men vi vil være helt sikre på, at det kan gøres forsvarligt, og vi vil gerne betrygge lokalbefolkningen i, at det kan det. Og det er derfor, vi ligesom har sagt, så venter vi med at give flere tilladelser, og så får vi en evaluering af efterforskningen, og så kan vi overveje, om vi vil give flere tilladelser. Det er jo altså et udtryk for, at vi tager det meget alvorligt, at folk skal føle, at de er veloplyste og kan føle sig trygge ved det her. Tak til ministeren. Der er ikke flere kort bemærkninger nu. Så er det her Lars Christian Lilholt, som ordfører for Venstre. Venstre er sådan set i den her sag meget på linje med klima- og energiministeren. Vi skal undersøge mulighederne. For os er det også afgørende, at det sker sikkerhedsmæssigt
og miljømæssigt på en forsvarlig måde, således at man tager hensyn til grundvand og andre interesser, der kan være, og skaber den størst mulige sikkerhed for lokalbefolkningen. Skifergas kan jo også bidrage til at sikre, at Danmark i mange år er selvforsynende med energi. Det kan også bidrage til at skaffe indtægter til den danske stat, så derfor kan vi støtte, at vi fortsætter med at undersøge mulighederne. Selvfølgelig i respekt for, at Frederikshavn Kommune har ønsket, at der skal være en VVM-undersøgelse. Det er Frederikshavns Kommunes egen afgørelse, og det kan vi også bakke op bag. Venstre afviser beslutningsforslaget. Hr. Per Clausen, en kort bemærkning. Spørger Lars Christian Lilholt om den kendsgerning, at man jo i flere europæiske lande har indført et stop for udviklingen af den her metode, blandt andet med henvisning til grundvandet og risici i grundvandet, ikke gør, at det måske ville være fornuftigt, inden man havde givet de tilladelser, som man nu har givet, at man da havde sikret sig, at der faktisk var muligt at gennemføre det her på en miljømæssigt forsvarlig måde. For det, synes jeg måske, er lidt afgørende, det er, at man sætter noget i værk, som man måske først efterfølgende finder ud af, om kan ske fornuftigt. Det synes jeg ikke er særlig hensigtsmæssigt. Også er det helt afgørende, at det her sker miljømæssigt forsvarligt. Det har vi også tillid til, at det er det, der sker. Det er professionelle aktører, der er inde på området, og selvfølgelig skal vi løbende følge med og sikre os også fra statens og Folketingets side, at det sker på en miljømæssigt forsvarlig måde, at man ikke foretager tiltag, som risikerer at skade eksempelvis grundvandet, og det har jeg tillid til. Men hr. Lars Christian Lilholt er vel enig med mig i, at det er problematisk, at man sådan set giver en tilladelse til at gennemføre en udvinding med en ny metode, som ikke er brugt i Danmark tidligere, og som har givet miljømæssige problemer andre steder, uden at man tilsyneladende rigtig vidste, hvad man gjorde. Fordi hvis man går tilbage og kigger i de papirer, som dannede udgangspunkt for, at alle i det daværende energiudvalg i Folketinget accepterede, at den her tilladelse blev givet, så kunne man jo ingen steder finde der, at der stod noget om, at det var skifergas. Og andre myndigheder, miljømyndighederne, følger med i, hvad der foregår, og sikrer, at det sker på en miljømæssig og sikkerhedsmæssig forsvarlig måde. Tak til Venstres ordfører. Fru Pernille Rosenkrantz-Theil, som socialdemokratisk ordfører. Først og fremmest så er det vigtigt at sige, at Socialdemokraternes holdning er, at vi skal værne om at beskytte vores miljø og vores klima bedst muligt. Vi ønsker på ingen måde at spille hasard med vores drikkevand og vores sikkerhed miljømæssigt generelt. Og derfor støtter Socialdemokraterne ikke udvindingen af skifergas, med mindre udvindingen foregår på sikker og forsvarlig vis. Men det er også Socialdemokraternes holdning, at vi skal udnytte de naturressourcer, vi har, så godt vi kan. Selvfølgelig under forudsætning igen af, at udnyttelsen af ressourcerne bidrager både til, eller er foregår på miljømæssigt forsvarlig vis, men at udnyttelsen af ressourcerne også bidrager til vores velfærdssamfund og vores fællesskab, og i øvrigt til den grønne omstilling, som også skal finde sin finansiering et sted fra. Der ligger muligvis et potentiale i udvindingen af skifergas i Danmark, især her i Danmark faktisk. Undersøgelser peger på, at Danmark er et af de lande i Europa, som har det største potentiale for udvinding af skifergas. Danmark har altså mulighed for at blive selvforsynende og ikke være afhængig af prisen på gas og olie i andre lande, og det er, efter Socialdemokratiets overbevisning, en klar gevinst. Når andre lande alligevel anvender gas og olie, og vi kan blive tvunget til at importere det, jamen så virker det en lille smule tåbeligt ikke at bruge vores egne ressourcer i stedet for. Vi skal jo se det i lyset af, at vi i Danmark har truffet en beslutning om at skulle være fossilfri i 2050, og det vil sige, at vi frem til 2050 kommer til at bruge fossiler, om end vi helst vil være fri, så kommer vi frem til 2050 til at bruge fossil brændstof i Danmark, og der er der altså fordel forbundet med skifergas, eksempelvis i forhold til kul. Og så kan skifergas naturligvis være en økonomisk gevinst for Danmark og kan sikre penge også til velfærdssamfundet. Vi får nemlig mulighed for at beskatte udvindingsselskaberne, ligesom vi gør det med de selskaber, der pumper olie op af Nordsøen. Og så synes jeg måske, det er en lille smule paradoksalt, at Enhedslisten stiller det her forslag, når jeg ikke tidligere har set forslag fra Enhedslisten om at stoppe udvinding af olie og gas fra Nordsøen,
Det vil der da være en eller anden form for konsistens i. Og derfor glæder jeg mig til at høre, når Enhedslisten kommer på talerstolen, hvorfor det er, at man ikke i forlængelse af det her stiller et forslag om et forbud mod at pumpe olie op af Nordsøen. Det vil vel ligge i klar forlængelse heraf, hvis man har et ønske om ikke at bruge fossile brændsler. Vi tager bekymringerne, der er forbundet med udvindingen af skifergas, meget, meget alvorligt, og har jo set nogle skrækeksempler fra USA, og derfor er jeg også glad for, at ministeren heroppe fra talerstolen tilkendegav, at der aldrig kommer til at foregå udvinding af skifergas på lige vilkår med de skrækeksempler, vi har set fra USA. Og det betyder selvfølgelig, at vi ikke bare borer løs i Danmark, uden at tænke os om. Vi tager hele tiden bittesmå skridt. Vi venter på, at vi har den fornødne viden om indvindingen, før vi giver tilladelse til frakturering og til nye boringer. I Frederikshavn, som er det mest fremskredne skifergasprojekt i Danmark, der kræver byrådet, som det også er tidligere nævnt, en fuld VVM-undersøgelse, før man foretager de første boringer. De boringer, der er de første i fase 1, de svarer til de boringer, man bruger, når man leder efter varmt vand i undergrunden, og har altså alene til formål at fastslå, om der er skifergas i undergrunden. Boringer som dem, der laves i Frederikshavn i første fase, har vi foretaget intet mindre end 102 gange, og derfor kender vi de risici, der er forbundet med de boringer. Og når vi nu kender de risici, der er forbundet med de boringer, så håber jeg ikke, at VVM-undersøgelsen vil få sat en stopper for projektet Frederikshavn. Det er nemlig vigtigt efter Socialdemokratiets overbevisning at få slået fast, om der er skifergas eller ej. Når vi så når frem til selve produktionsboringerne, så skal vi selvfølgelig træffe enhver sikkerhedsforanstaltning for at sikre, at skifergasudvinding er miljømæssigt forsvarlig, og derfor er den påkrævede VVM-undersøgelse i forhold til fase 2, som regeringen har besluttet, fuldstændig på sin plads. For Socialdemokratiet er det centralt, at vi ikke forurener vores drikkevand, men det er også vigtigt for os, at de naturressourcer, vi har, både i Nordsøen og på land, bliver taget i anvendelse, så vi ikke bliver afhængige af import andre steder fra. Derfor skal vi først tage endelig stilling til, om vi kan udvinde skifergas, når vi har den fornødne viden om de risici, der er forbundet med udvinding, og viser det sig, at det ikke er forsvarligt, jamen så er skifergas ikke vejen frem for Danmark. På den baggrund mener Socialdemokraterne, at det er alt for forhastet at afblæse efterforskningen af skifergas, og kan dermed ikke støtte det beslutningsforslag, vi behandler her i dag. Der er en kort bemærkning fra hr. Per Clausen. Jeg er selvfølgelig ked af ikke at kunne lide op til fru Pernille Rosenkrantz-Theils forventning om, at jeg skulle indtage et alt eller intet standpunkt. Ja, det er selvfølgelig ærgerligt at skuffe på den måde. Men jeg vil godt spørge fru Pernille Rosenkrantz-Theil, om hendes ønske om at sikre skifergasudvindingen hænger sammen med et ønske om, at Danmark skal være selvforsynende, eller det handler om et ønske om at sikre sig store indtægter på at sælge fossile brændstoffer, samtidig med, at man arbejder internationalt for at begrænse anvendelsen af det samme. Hvorfor? Jamen for så vidt begge dele. Det er da naturligvis sådan, at når vi har både olie og naturgasressourcer, at vi så også eksporterer de ressourcer. Og det er da min forhåbning, at hvis man kan på skifergas op på forsvarlig vis i Danmark, at vi så også har en mulighed for at få del i de indtægter, der vil være i forbindelse med eksport, og på den måde også kan bidrage til at finansiere både det danske velfærdssamfund, men jo også den store grønne omstilling, som vi går i spidsen for på verdensplan her i Danmark. Hr. Per Clausen. Vil bare så gentage mit spørgsmål til fru Pernille Rosenkrantz-Theil. Skal jeg forstå det på den måde, at det er Socialdemokraternes holdning, at det i fremtiden skal være en vigtig indtægtskilde for Danmark og den danske stat, at man sælger fossile brændstoffer og eksporterer det, fordi man har en forhåbning om, at det i andre lande stadig kan være en stor efterspørgsel efter fossile brændstoffer, selvom man siger, at man går ind for at reducere udledningen af CO2. Fordi det, altså det er spændende, synes jeg, det er faktisk et ret spændende synspunkt, at man satser på eksport og indtægter fra brændselsformer, som man ikke ønsker anvendt. Jeg vil gerne sige til hr. Per Clausen, at jeg synes, det er et rigtig relevant dilemma. Det er jo utroligt dilemmafyldt, at vi har en tid, hvor at der er en periode, fortsat vil være behov for at bruge fossile brændsler, fordi vi ikke kan udfase det fra den ene dag til den anden. Og det vil sige, at man på en og samme tid kan have et ønske om at bruge, også eksportere, både anvende i Danmark og eksportere til andre lande, fossile brændsler, samtidig med, at man har et ønske om at lave en grøn omstilling. Vi arbejder for i international sammenhæng, at de reduktionskrav, der er, bliver så høje som overhovedet muligt. Men vi gør os jo ikke nogen illusion om, at man fra den ene dag til den anden kan være uafhængig af fossile brændsler.
Og derfor er det vores ønske, at i den periode, hvor at vi anvender fossile brændsler i verden, at Danmark i den sammenhæng bruger de naturressourcer, vi har her, hvad enten det er olie og gas i Nordsøen eller skifergas, så frem det kan foregå på miljømæssigt forsvarlig vis, vil jeg gerne lige sige i parentes bemærket. Og det vil altså sige, at jeg er helt med på, hvor dilemmafyldt det er, at man på den ene side begynder at kigge efter en ny type af fossile brændsler, samtidig med, at man ønsker den grønne omstilling. Men så længe vi ikke er fuldstændig fri af afhængigheden af de fossile brændsler, jamen så kan det ikke være anderledes, end at de to ting må følges parallelt i en given periode. Tak til den socialdemokratiske ordfører, hr. Mikkel Dencker, som Dansk Folkepartis ordfører. Dansk Folkeparti afviser beslutningsforslaget her fra Enhedslisten. Det gør vi med den begrundelse, at vi går ind for, at vi skal udnytte de naturressourcer, som vi har i Danmark, bedst muligt til gavn for landets borgere og til gavn for landets økonomi. Vi har en flere årtier lang erfaring med at udnytte olie- og gasforekomsterne i Nordsøen, hvilket har ført til, at Danmark blandt andet er selvforsynende med olie og gas, og det har også ført til betydelige indtægter til statskassen i de årtier, der er gået. Nu viser det sig, at der muligvis er store forekomster af skifergas til stede, flere forskellige steder i Danmark, mest aktuelt i Nordjylland, hvor man vil undersøge mængderne af det, og hvor tilgængeligt det egentlig er. I Dansk Folkeparti der håber vi, at det er muligt at udvinde de mængder skifergas, der måtte være til stede, for at vi kan forfølge den selvforsyningsstrategi med energi, som vi har forfulgt i mange år, og som vi håber, at vi med skifergassen kan forlænge med mange år endnu. Det er sådan, at vi i Danmark har et rigtig godt infrastrukturnet for gas. Vi har vores naturgasnet, hvor rigtig mange husstande er koblet op på, og dermed har deres opvarmning fra gas fra Nordsøen. Og der kunne skifergassen ganske nemt kobles ind og være med til at forsyne danske husstande med god og billig, eller relativt billig energi til opvarmning. Der er også den fordel, at man allerede ved brug af det eksisterende gasnet også kunne åbne gastankstationer, hvis vi skulle komme dertil, at vi også ville begynde at anvende gas i transportsektoren i meget større omfang, end det er tilfældet nu. Der er mange fordele ved at anvende gas, for eksempel til bybusser, fordi udstødningen fra bybusser, der kører på gas, er langt, langt renere end den udstødning, der er fra dieseldrevne bybusser. Så derfor kunne der være et godt miljøargument i at bruge noget af den her skifergas som brændstof til vores bybusser. Jeg vil gerne sige, at vi i Dansk Folkeparti lægger vægt på, at det skal foregå på en miljømæssigt forsvarlig måde, når skifergas skal udvindes. Det er vigtigt for os, at de beboere, der kommer til at bo i nærheden af de steder, hvor man udvinder skifergassen, kan føle sig trygge ved, at det foregår på en miljømæssigt forsvarlig måde, at man ikke skal være utryg ved det, og at det er sundhedsmæssigt i orden, det der foregår. Derfor sparker vi også op om, at man i Frederikshavn Byråd har besluttet at lave den her VVM-redegørelse, som allerede har været omtalt tidligere i debatten, hvor man undersøger så godt som muligt, som overhovedet muligt, om der er nogen miljømæssige risici forbundet med udvinding af skifergas. Og derfor så er vi også trygge ved, at vi får et beslutningsgrundlag den sidste ende, for om det er noget, der skal gås videre med, at det bliver undersøgt rigtig godt og til bunds. Så derfor skal jeg sige, at vi ser store perspektiver i udvinding af skifergas i Danmark, både af hensyn til selvforsyning, men også af hensyn til økonomien. Statskassen kan få et stort proveny fremadrettet på det her, men at det selvfølgelig skal ske på en miljømæssigt forsvarlig måde, og det er så det, man er i gang med at undersøge nu. Så derfor skal jeg sige, at vi i Dansk Folkeparti afviser beslutningsforslaget. En kort bemærkning fra hr. Per Clausen. Siger, at jeg er sådan set meget glad for, at hr. Mikkel Dencker i lighed med de øvrige ordfører støtter Frederikshavns Kommunes forsigtige tilgang til den her problemstilling. Det synes jeg er godt og vigtigt, at der er den meget klare tilkendegivelse også for Folketinget i den sag. Men det, jeg vil spørge Mikkel Dencker om, det er det ikke rigtigt forstået, at Dansk Folkeparti i virkeligheden synes, at skifergas og andre gasformer kunne være gode alternativer til fossilfri brændsler? Altså, at man jo i virkeligheden fra Dansk Folkepartis side ikke synes, det der med at få udfaset de fossile brændstoffer er så vigtigt,
og derfor synes man så, at gas kunne være et godt alternativ til at få udfaset de fossile brændstoffer. Hvorfor? Jamen, jeg kan sige, at Dansk Folkeparti ikke har nogen intentioner om at udfase fossile brændsler. Så derfor ser vi det som en ganske god mulighed for at forlænge Danmarks selvforsyning med gas, at der er den her skifergas til stede. Jeg kan kun bekræfte, hvad hr. Per Clausen sagde, at vi bakker op om Frederikshavn Kommune, der har besluttet at lave VVM-redegørelsen. Og det sker i forlængelse af, at vores byrådsmedlemmer i Frederikshavn Kommune også går ind for den her VVM-redegørelse. For det er klart, at beboerne i nærområdet skal føle sig helt trygge ved det, der foregår. Og derfor bakker vi op om Frederikshavn Kommune i den her sag. Hr. Per Clausen, ikke mere. Tak til ordføreren, hr. Rasmus Helveg Petersen, som radikal ordfører. Tak for det. Jeg vil gerne sige tak til Enhedslisten for at fremsætte det beslutningsforslag, som giver os lejlighed til at tage den her vigtige debat. Jeg vil gerne sige tak til ministeren for hans indledning på den. Jeg er i sagens natur meget enig med den radikale minister. Derfor vil jeg kun tilføje dette. Vi ønsker at undersøge, om der er skifergas i Danmark, og vi vil ikke medvirke til at trække efterforskningstilladelserne tilbage. Forudsætningen for en produktion er selvfølgelig, at arbejdet kan gennemføres forsvarligt i forhold til blandt andet grundvandet, men det ved vi også, at det kan lade sig gøre. Der har været en udmærket teknisk gennemgang, og selvom vi kan pege på eksempler fra USA, hvor der har været meget problematiske udvindinger af skifergas, så kan vi sørge med også at se, hvilke procedurer man skal tage i brug for, at det ikke er problematisk i forhold til grundvand at udvinde skifergas. For så vidt angår en egentlig produktion, så kunne denne tænkes at erstatte kul. Dermed er skifergas ikke nødvendigvis værre end det, vi i dag anvender i vores energiforsyning, og jeg vil i lighed med flere af de tidligere talere endnu en gang forpligte Danmark på vores mål om at være fossilfri i 2050. Det vil en eventuel produktion af skifergas ikke ændre på. Vi skal derfor afvise Enhedslistens forslag. Hr. Per Clausen, kort bemærkning. Tak for det. Stille hr. Rasmus Helveg Petersen, ikke et spørgsmål. Tror hr. Rasmus Helveg Petersen ikke, at det, at vi leverer øgede mængder af fossile brændstoffer, at det godt kan medvirke til at forsinke processen med at gå over til vedvarende energi? Altså, er der ikke et eller andet paradoks i, at vi på den ene side siger, i Danmark, der skal vi være uafhængige af fossile brændstoffer, men af hensyn til vores indtjening, skal vi sælge gerne mere af fossile brændstoffer? Hvorfor? Jamen, jeg anerkender, at det kan virke paradoksalt, ligesom det kan virke paradoksalt, at vi opretholder en stor produktion af fossile brændsler fra Nordsøen i dag. Og vi har flere gange set rapporteringer i avisen om, at nu vil man investere flere milliarder i det felt, og nu vil man efterforske det felt. Det synes ikke at give anledning til den samme opstandelse, som når man flytter det her på land. Og egentlig kan jeg ikke se forskellen. I forhold til CO2-udledning, så er det sag samme, om det kommer fra Nordsøen eller om det kommer fra Nordjylland. Jeg er meget til sinds, at der, hvor vi skal gribe ind, det er i forhold til forbruget, ikke i forhold til produktionen af fossile brændsler. Ja, Per Clausen. Det kommer vi så ikke så meget længere med, men jeg vil bare spørge Rasmus Helveg Petersen, om han så ikke alligevel synes, at der er noget underligt i, at vi går i gang med at fremme en energiform, hvor vi ved, at det at få denne gas op af jorden faktisk sig selv kræver rigtig meget energi. Altså det er en meget lidt energieffektiv udvinding, der sker her. Derfor kan det godt være økonomisk rentabelt, men det er altså ud fra en energimæssig, energieffektivitetsmæssig synsvinkel, er det en rigtig dårlig idé. Jeg ved godt, der kan findes andre eksempler andre steder på jordkloden, hvor man kan lave ting, der er endnu værre. Så det er jo slet ikke det, jeg er uenig i. Men er det ikke forkert at åbne op for, at man sikre udvinding af fossile brændsler på en måde, som at på mange måder energimæssigt er meget lidt effektivt. Tak. Jamen, jeg havde fornøjelsen af at være på en udvalgsrejse til Saudi-Arabien med udenrigspolitisk nævn, da jeg så kunne forklare en af de lokale interessenter i olieindustrien, at i Danmark, der pumper vi olie op, som ligger 200 km ude i Nordsøen, og så bagefter mange kilometer nede. Og så siger den her saudiske olieinteressant til mig, hvorfor lader I det ikke bare ligge og køre noget af os? Det er jo billigere per tønde, og det er også billigere udvinding. Der er en anden logik i det her, når det også drejer sig om økonomi. Det kan betale sig at få det op, og det, man kan selvfølgelig beklage, at det dermed er et sort brændstof at være, ikke er det grønnest tænkelige sorte brændstof. Men den logik ønsker vi også at komme væk fra. Vi er helt at komme væk fra fossile brændstoffer.
Og vi har jo i fællesskab lavet den store aftale, der for alvor gør indhug i vores brug af fossile brændsler herunder gas. I fællesskab mellem Enhedslisten og Radikale og de fleste andre Folketingets partier. Og det er selvfølgelig den vej, vi skal gå. Vi skal helt væk fra det her vanvid, det er at pumpe fossile brændstoffer op og brænde af. Tak til den radikale ordfører. Hr. Steen Gade som SF's ordfører. Med beslutningsforslaget fra Enhedslisten, så kan man sige, at vi nu her også i salen får en drøftelse om skifergas, som vi jo har haft i udvalget. For et år siden havde vi på mit initiativ som formand for Klima- og Energiudvalget en første høring om problemstillingen. Der er stillet et utal af spørgsmål, som ministeren har svaret i udvalget. Så vi er altså i gang med en forholdsvis grundig analyse i Folketinget, som selvfølgelig ikke kan stå i stedet for de større analyser, som klima- og energiministeren også nævnte, som vi har brug for. Regeringen har jo også ændret ved miljøministeren reglerne omkring VVM, og vores klima- og energiminister har sagt, at der ikke bliver givet nye tilladelser. Bare for lige at sige, at vi er i virkeligheden i fuld gænge med at kigge på den her sag, fordi set med SF's øjne er den vigtig. Og så kommer så beslutningsforslaget her. Når vi synes, det er vigtigt, så er det fordi, vi har meget dårlige udenlandske erfaringer, specielt i USA. Vi går til det med en betydelig skepsis. Men den skepsis konverteres jo i, at vi derfor vil have det grundigt analyseret, grundigt undersøgt. Jeg vil nævne syv ting, som vi synes, man kan særligt lægge vægt på her. Vi skal være sikre på, at der ikke sker en forurening af grundvandet. Vi skal være sikre på, at affaldshåndteringen, det vil sige det oppumpede vand, hvor der er kommet kemikalier ned i undergrunden, at det kan ske miljømæssigt uden problemer. Hele kemikalieanvendelsen skal der være fuld åbenhed om, og må ikke medføre skader. Det fjerde er, at vi skal kigge på arealinddragelsen, fordi det her kræver meget, meget store arealer. Noget helt anderledes, end hvis det er mere konventionel gas. Vi skal for det femte kigge på metanudslippet i forbindelse med udnyttelsen. Der findes eksempler i andre lande, hvor metanudslippet, som jo er en 22 gange så stærk drivhuseffekt som CO2, hvor metanudslippets CO2-virkning er lige så stort, som hvis det havde været kul, vi fyrede af med. Så man er jo nødt til at sige, ja, det er ikke altid, at det her er bedre end kul. Det kommer altså an på, hvordan håndteringen har været, og om der er en risiko for, at der er et meget stort metanudslip. Så er der også diskussionen, om der kunne være uran i det alunskifer. Det må jo også håndteres, som man skal ned i. Og så skal man også holde sig for øje, at det at finde gas i alunskifer ikke er helt det samme som, selvom teknikken er den samme, som at finde det i kalk. Det var de syv ting, som vi går ind for, og som skal have gennemanalyseret grundigt, inden der kan tages endelig stilling. Forslaget fra Enhedslisten er jo ikke detaljeret, ligesom jeg nu har lavet en detaljeret gennemgang her, men nævner bare bredt miljøspørgsmål. Men lægger i stedet for meget, meget vægt på den generelle afbrænding eller at man producerer gas. Det har jeg ligesom andre ordfører lidt svært ved at se, at det hører til den her diskussion. Fordi det hører jo til al gasudvinding, om det ligger ude i havet, eller det ligger på land. Det må jo være samme type diskussion i forhold til klimapåvirkning. Så derfor synes jeg, at den del af argumentationen i Enhedslistens forslag kan jeg ikke tilslutte sig, fordi jeg anerkender fuldt ud,
at man kan have en diskussion om ikke at bruge alle jordens fossile brændsler. Det er en fair diskussion. Det er en rigtig diskussion. Men den må jo håndteres via internationale aftaler, og så især via et globalt hårdt arbejde for at få alternativer på bordet, som er økonomisk rentable eller økonomiske mekanismer, som gør, at vi foretrækker vedvarende energi frem for fossile brændsler herunder også naturgas. Det sidste, jeg vil sige, det er så, at vi tilslutter os fuldt ud, hvad ministeren har kommet med af kommentarer her, og synes egentlig, at det her godt kan indgå i udvalgets fortsatte drøftelser omkring skifergas. Hr. Per Clausen, kort bemærkning. Nu er jeg jo næsten enig i alt det her, Steen Gade sagde, så der er ikke nogen grund til at lave forskellene større, end de er, fordi på det miljømæssige område er jeg helt enig i, at det er rigtige betragtninger, at Steen Gade kommer med. Når jeg alligevel synes, det med produktionen af fossil brændsler, hvad det her konsekvenser alligevel er ligesom interessant, det er, fordi der er flere, der ligesom har talt om, jamen, vi skal jo sikre selvforsyningen. Men det er jo ikke det, det her handler om, fordi Danmark er jo selvforsynet, og vil også være det i nogle år ude i fremtiden, helt uafhængig af det her. Og hvis man ikke kommer i gang med en produktion af skifergas, så vil der jo ikke være nogen restriktioner på, at det skal leve op til noget selvforsyning. Jeg tror faktisk, at når totalt er interesseret i at gå ind i det her, det er, fordi de har langt, langt større forventninger. Så spørgsmålet her, Steen Gade, er bare, jamen, hvis det er sådan, at det her ikke har noget med selvforsyning at gøre, altså, hvordan forestiller hr. Steen Gade sig så, at der overhovedet kan komme nogen diskussion af at reducere produktionen af de fossile udvinding af de fossile brændstoffer, når et land som Danmark siger, vi er nødt til at tage den fulde gevinst. Vi er nødt til at tjene alt, hvad vi kan på det her. Det er det, jeg ikke helt forstår. Fordi hvem er de andre lande, der så skal vise tilbageholdenhed? Jamen, for det første er der jo ingen forskel på den diskussion i forhold til skifergas og så anden naturgas, eller det vi kalder naturgas. De to ting, det er jo akkurat samme diskussion. Så kan jeg ikke helt forstå, at vi ikke har fået den i forhold til Nordsøen. Det er der andre ordfører, der også har sagt, men det er jo ikke, der er jo ikke, det er der jo ingen forskel på. Det er jo gasdiskussionen. Hvor meget gas bruger vi? Skal vi tage op i det her land? Skulle vi så have det syn, at vi ikke vil tage gas op? Det har i hvert fald ikke været SF's syn. Jeg ved heller ikke, om det nødvendigvis har været Enhedslisten. Det er i hvert fald ikke et, der har været transmitteret særlig voldsomt. Sagen er, at Danmark fastholder, og SF vil kæmpe for, at vi fastholder både den aftale, vi har lavet med de fleste partier i Folketinget ind til 2020, men jo også regeringens langsigtede mål, som jeg ved, at Enhedslisten er enige i, som jo gør, at vi laver skiftet fra fossilt til vedvarende energi. Og der handler det da meget mere om, end at lave nogle særlige arbitrære grænser her, og få udviklet de alternativer, som er mere økonomiske på vedvarende energi, eller de økonomiske mekanismer, som gør, at vi foretrækker vedvarende energi. Hr. Per Clausen. Når det kan være særligt interessant her, så er det jo fordi, vi går i gang med at udvinde gas på en helt ny måde i Danmark, hvis vi gør det her. På en måde, som jeg er enig med Steen Gade i, at der er en lang række miljømæssige risici, som vi skal have udredt. Men det som også har den svaghed i sig, at det er en energikrævende udvinding af fossile brændsler. Altså man kunne godt, jeg synes sådan set godt, at man kan have det synspunkt, at man udvinder olie og gas, der hvor det er umiddelbart tilgængeligt, men at man ikke går i gang de steder, hvor det er svært tilgængeligt og kræver rigtig meget energi at få det op, for det er jo energieffektivt et håbløst projekt, og for, er jo samme grund, er det jo, at man om skifergas skal sige, at det næppe er bedre end kul, selvom gas i almindelighed er meget bedre end kul. Men noget af det, som hr. Per Clausen her nævner, er jo ting, som vi skal have analyseret. Men det, jeg vil være hovedsvaret her til hr. Per Clausen, det er jo, vi skal jo kigge på det konkret. Hvordan er det? Og vi har en prøveboring i gang, så får vi resultater, så ved vi, er der for eksempel gas, så ved vi, er der en risiko for, at der også er noget uran, som kan give noget problemstillinger. Er der en risiko for, kan det laves med sikkerhed for grundvand, osv. osv. Det må være en konkret stillingtagen, vi tager til projektet, for ellers kunne vi jo lige så godt lave et stop for den olie og kul, vi hiver op af
olie og gas, vi hiver op af Nordsøen. Jeg synes altså, at den sammenkobling dur ikke. Det bliver en upræcis diskussion, og jeg synes, vi er nødt til at fokusere en vigtig diskussion om de risici, der kan være ved skifergas, til de ting, som faktisk handler om skifergas. Tak til SF's ordfører. Er der en ordfører for Liberale Alliance til stede? Nej. Er der ikke? Er der en ordfører for Det Konservative Folkeparti til stede? Nej. Det er der heller ikke. Det er der alligevel. Hr. Mike Legarth. Der er pludselig to ordfører, der dukker frem af skabet her. Hr. Joachim B. Olsen først. Jamen, det vil være en lettelse for formanden, hvis man kan se ordførerne. Jeg tror, jeg for Enhedslisten skulle på først. Det beklager. Hr. Joachim B. Olsen. Hr. Willum, mange tak. Hr. Willum Christensen kan ikke være til stede i dag, og derfor vil jeg på hans og Liberale Alliances vegne indlede med at oplyse, at LA ikke kan støtte det fremsatte beslutningsforslag. Det er der flere grunde til. Danmarks omdømme som investeringsland, vores tiltro til Danmarks høje krav til sikkerhed omkring udvinding af naturgas fra den danske undergrund og hensynet til at bringe fornuft ind i dansk energipolitik. For det første har den danske stat ved tildeling af de to tilladelser til efterforskning og indvinding af skifergas indgået en juridisk bindende aftale med et udenlandsk selskab, der sammen med vores egen Nordsøfond har fået ret og pligt til at gennemføre en efterforskning efter skifergas og en eventuel efterfølgende indvinding. Der foretages i denne forbindelse investeringer i størrelsesorden 400 millioner kroner alene til efterforskning. Jeg tror, alle partier i Folketinget, bortset fra måske Enhedslisten, er klar over, at vi om noget har behov for at tiltrække udenlandske investeringer og skabe danske arbejdspladser. Det ville på den baggrund være helt grotesk, hvis vi i det danske Folketing herefter vælger at løbe fra en kontrakt, som alle Folketingets partier, bortset fra Enhedslisten, har nikket til. En kontrakt, som forpligter et udenlandsk firma til at foretage betydelige og risikobetonede investeringer i Danmark. Vores anden anke retter sig mod forslagsstillernes problematisering af efterforskningens miljømæssige konsekvenser. Hertil er der blot at sige, at vi naturligvis er enige i, at efterforskning og indvinding skal foregå miljømæssigt forsvarligt. Det er miljømyndighedernes opgave at sikre dette, og vi er helt overbevist om, at der sagtens på forsvarlig vis kan ske efterforskning og indvinding af skifergas, ganske som der på forsvarlig vis bores med lignende teknologier i Nordsøen. Endelig vil vi i al stilfærdighed appellere til den sunde fornuft. Gas er billigt, og gas udleder langt mindre CO2 end eksempelvis de kulværker, der popper op i hobetal rundt om i verden. I USA har man allerede vist, at skifergas er en vigtig del af fremtidens energiforsyning, og naturligvis skal Danmark med på vognen. I Liberal Alliance ønsker vi en ansvarlig og fornuftig klimapolitik, og da skifergas er en del af denne, støtter vi som nævnt ikke B65. Tak til ordføreren. Så er der Mike Legarth som konservativ ordfører. Tak, formand. Margaret Thatcher, som vi desværre måtte tage afsked med for kort tid siden, er kendt for mange skarpe iagttagelser. Og det citat, der presser sig mest på, når man ser det her beslutningsforslag fra hr. Per Clausen, det er Thatchers karakteristik af socialismen. Hun sagde nemlig, problemet med socialisme er, at man ender med at løbe tør for andres penge. Med det beslutningsforslag, vi i dag behandler, står det lysende klart, at Enhedslistens form for socialisme går skridt videre. Man vil ikke bare spendere, nej. Hr. Per Clausen vil helt i forkant og vil gøre, hvad han kan for at undgå, at staten tjener penge. Jeg må rose hr. Per Clausen for den her nye udvikling af socialismen. Det er ikke så tit, at folk i vores alder for alvor tænker nyt. Hvis der er naturgas i Danmarks undergrund skifferlag, så må vi ikke hente det op. Det er indholdet af det her beslutningsforslag. Ja, vi må endda ikke engang undersøge, om der findes naturgas i vores skifferlag. Det er jo tankevækkende, at forslagsstillerne ikke vil efterforske gasressourcen, når vi nu ved, at gas er mindre CO2-belastende end både kul og olie, og derfor nyttigt for klimaet i en overgangsperiode, indtil vi må have fundet grønnere energikilder.
Det er faktisk direkte skræmmende, når vi tænker på, hvor mange indtægter det danske samfund kunne få fra et positivt fund. Klima-, energi- og bygningsministeren har tidligere skønsmæssigt vurderet, at der kan være indtægter på op imod 1000 milliarder kroner. Det svarer til 50 milliarder om året i 20 år. Og vi skal selvfølgelig ikke falde på halen over de mange penge og ødelægge miljøet, men det er jo altså heller ikke det, der er tale om. Vi ved ikke, om der er gas i skiferlagene, og vi ved ikke, om gassen kan udnyttes kommercielt. Hvis det her beslutningsforslag bliver vedtaget, så får vi aldrig svar. Og jeg mener ikke, at det giver nogen som helst mening at skyde et projekt ned, før vi kender alle fakta. Og slet ikke, når potentialet er så indbringende. I en tid, hvor det er mere end nogensinde afgørende, at vi her i Folketinget står sammen om at skabe grundlaget for job, vækst og indtjening i Danmark, så er det helt absurd, hvis vi skulle afvise og undersøge, om vi har skifergasressourcer, der kan indvindes. Og vi har i debatten om indvinding af skifergas været præsenteret for en række skræmmebilleder. Grundvandet bliver forurenet. Der kommer radioaktivt affald op af jorden. Der opstår jordskælv. Og den grønne omstilling af vores energiforsyning bliver udskudt. Jeg vil bare her kommentere på påstanden om, at en boring i skiferlag i undergrunden i Nordjylland skulle føre til stor risiko for radioaktivitet. Det er rigtigt nok, at skifer fra undergrunden afgiver en svag baggrundsstråling. Men hvis vi stopper projektet med henvisning til faren for radioaktiv stråling, som nogen har krævet, hvad gør vi så med Bornholm, hvor skiferlaget ligger helt åben øverst i overfladen? Så måske kan vi se frem til et beslutningsforslag fra hr. Per Clausen om at afspærre Bornholm. Ærligt talt, så synes jeg, man skulle lade være med at bruge skræmmekampagner og komme med løs påstanden. Vi taler om efterforskning. Lad os finde ud af, hvad der er op og ned. Og ikke mindst se, om det kunne være til gavn for vores svageste i samfundet, som vi vil have gavn af de ressourcer og de penge, det vil kunne indbringe. Så vi kan ikke støtte beslutningsforslaget. Tak til den konservative ordfører. Folketinget har i dag officielt besøg af formanden for det indonesiske parlament, hans excellence dr. Marzuki Ali, og hans delegation. På Folketingets vegne byder jeg den indonesiske parlamentsformand hjerteligt velkommen her i Folketinget i det, jeg ønsker ønsket om, at vores gæst og hans ledsagere må få et godt og udbytterigt besøg i Danmark. Tak for at gæste os. Vi går videre. Der var ikke nogen korte bemærkninger til den konservative ordfører, så vi går til ordføreren for forslagsstillerne, hr. Per Clausen fra Enhedslisten. Tak for det konservative Folkepartis korrekte iagttagelse om, at Enhedslisten er et socialistisk parti. Det er godt, at den erkendelse har bredt sig også til det konservative Folkeparti. Og i øvrigt også tak for de mange fantasifulde forslag til, hvad Enhedslisten kunne få de kommende måneder i Folketinget til at gå med at foreslå. Jeg er ikke sikker på, at vi kan leve op til dem alle, men det er jo altid godt med lidt inspiration. Det, der er formålet med det her beslutningsforslag, det er at indføre et forbud mod efterforskning og indvinding af skifergas i Danmark. Og baggrunden for det er to vigtige, synes vi selv, argumenter. Det første er det argument, der handler om, at vi faktisk mener, at det er lidt besynderligt i et land som Danmark, der i forvejen producerer fossile brændsler, som langt overstiger vores eget forbrug, at da kaster vi os så ud i et eventyr omkring skifergas, hvor der dels er nogle miljømæssige udfordringer, fremgik også af ministerens tale, men der også er den, synes jeg, ikke helt ubetydelige problemstilling, der handler om, at udvinding af energi under tiden foregår på en sådan måde, at nettogevinsten energimæssigt er ganske lille. Altså at man måske godt kan tjene penge på at udvinde den energi, men den energi, man får ud af det, eller energieffektiviteten i produktionen, er meget lille og meget begrænset. Det er sådan set afgørende for os, når vi har sagt, at vi synes, at der kunne være god grund til bare sådan at starte med at sige, at det her eksperiment så vi ingen grund til at gå i gang med. Så kan man selvfølgelig sige, at jamen, går
danskerne så ikke glip af at udnytte store naturressourcer, der kan forsøge vores fremtid, og måske også de kommende generationers fremtid. Pointen er jo, at i den udstrækning, at fossile brændsler som olie og gas findes i vores undergrund, så er det ikke sådan et akut behov for at bruge det, for at risikere, at man ikke kan bruge det senere, for det kan man sådan set godt. Det, som også efter vores opfattelse spiller en vigtig rolle her, det er jo, at vi ved jo godt, at hvis vi udnytter de fossile brændstoffer, som i dag er kendte, og som der er planer om at udnytte, så snakker vi ikke om 2-graders målsætningen skal overholdes eller ikke overholdes, fordi det er der overhovedet ingen tvivl om, at den ikke bliver overholdt. Så snakker vi om dramatiske ændringer i jordens temperatur i de kommende år. Og det synes jeg sådan set står i meget klar modsætning til den ambitiøse klimapolitik, Danmark jo har, ikke bare i Danmark, hvor vi vil gøre os uafhængige af fossile brændstoffer, men jo også internationalt og globalt, hvor vi hele tiden snakker om at udvikle samarbejde med henblik på at sikre, at også andre lande begrænser deres CO2-udslip. Og man ser sig for sig, at disse spændende oplevelser, hvor den ene minister rejser verden rundt for at understrege behovet for at reducere CO2-udslippet, mens den anden minister rejser rundt og fortæller om, hvordan Danmark er i stand til at levere billig fossil brændsel til de samme lande. Det paradoks og den modsætning synes vi faktisk ikke er helt nem at komme ud af på en fornuftig måde. Det har været sagt i forbindelse med diskussioner omkring skifergas, at gas er jo udleder mindre CO2 end kul, og derfor ville det være rigtig godt, hvis vores skifergas kunne erstatte kul. Hvis man ser på, hvordan situationen er, hvordan udviklingen er, så er det mest sandsynligt formentlig, at man nogle steder vil erstatte det gas, der i dag kommer fra Rusland, med gas, der kommer fra Danmark, og så vil det gas, der kommer fra Rusland, være med til at dække en stigende efterspørgsel efter fossile brændstoffer. Så for os er der altså en klar modsætning mellem at offensivt arbejde på at udvikle nye metoder til at benytte sig af nye metoder til at udvikle fossile brændstoffer og få dem solgt, og så gå ind for en reduktion af CO2-udslippet som en led i en international strategi. Så er der selvfølgelig, og det er også rigtigt, at det er måske det, der så i sidste instans gør, at Danmark ender et andet sted end det sted, som Dansk Folkeparti og det Konservative Folkeparti ønsker, at Danmark ender et andet sted end som et sted, hvor vi går meget offensivt ind i at udvinde skifergas. Og det er jo, at der er en række miljømæssige problemer i forbindelse med udvindingen. Det, at man frigør gassen fra skiferlagene ved, at de sprænges i stykker, og at den blanding af vand, sand og kemikalier pumpes under højt tryk ned i undergrunden, så de naturlige frakturer ravner og udvides, og gassen lettere kan pumpes op, at det giver nogle miljømæssige problemer, giver risici for grundvandet. Også selvom man laver en konstruktion, hvor man siger, at dette kan, som jeg kan huske, at jeg var til et møde, hvor man, jeg tror det var direktøren for geologisk fra Geus, der sagde, at jamen, hvis man overholdt alle regler, og ting i øvrigt udviklede sig, som man havde forventet, så kunne det her gøres uden risiko. Så vil jeg bare sige, at det, at man igangsætter en sådan proces nok under alle omstændigheder, indebærer risici dels i form af, at man faktisk ikke kan være sikker på, at der aldrig sker fejl, menneskelige fejl, tekniske fejl, og man heller ikke kan være sikker på, at alle regler altid bliver overholdt. Så der er ikke nogen tvivl om, at her er en vigtig miljømæssig problemstilling. Der er også den problemstilling, der handler om, at man faktisk bruger enorme mængder af vand i produktionen. Der er også den problemstilling, som har sendt gaderne omtalte, at det her godt også stiller nogle udfordringer i forhold til landskabet, anvendelse af landskabet osv. Det er selvfølgelig rigtigt, og det vil jo være uvenligt at sige andet, at vi i Danmark har en forventning om, at vi har nogle miljøregler og kontrolsystemer, der fungerer bedre end i så mange andre lande. Det, man måske først og fremmest skal være opmærksom på, og som jeg tror kommer til at spille en stor rolle, og allerede har gjort det, det er, at vi også har en rimelig vågen og opmærksom befolkning. For der er jo ikke nogen tvivl om, at da Frederikshavns Kommune nåede frem til at føre en meget sikkerhedsorienteret linje i forhold til, hvornår der skulle laves VVM-undersøgelser, så var det jo ikke mindst, fordi der i lokalområdet var meget debat, meget aktivitet, meget kritik, høringer, demonstrationer osv., så medvirker til at sætte fokus på det her og gjorde det til en vigtig sag også for Frederikshavns Kommunes
og byrådsmedlemmerne at være meget opmærksom på, at man sikrede sig, at det her i hvert fald miljømæssigt var i orden. Og set i lyset af, at vi ikke i Danmark åbenbart er indstillet på at træffe beslutninger i stil med dem, som man har gjort i Frankrig, Tyskland og andre steder i Europa, nemlig at lave et midlertidigt stop for det her, så skal min opfordring sådan set bare være, at man i Nordsjælland, som jo også er udset til at blive et område, hvor man vil gennemføre sådan et forsøg, at man udviser samme rettidig omhu, som borgerne og befolkningen har gjort i nordlige dele af Jylland, nemlig at sikre sig, at vi i hvert fald er meget omhyggelige med at sikre, at de miljømæssige forhold bliver undersøgt til bunds. Der tror jeg, at folkelig aktivitet, folkelig deltagelse kan komme til at spille en rigtig vigtig rolle. Og så skal jeg bare til sidst sige, at jeg har selvfølgelig bemærket, at regeringen på en række områder har taget nogle initiativer, som gør, at vi får større sikkerhed for, at de miljømæssige ting bliver kontrolleret effektivt, før man går i gang med en skifergasproduktion. Og det skal, vil jeg sige, det synes jeg selvfølgelig er positivt, at regeringen har gennemført en opstramning på en række områder, som jeg også tror kan få den konsekvens, at muligheden for at slippe for skifergasudvinding i Danmark nok er større end så mange andre steder. Fordi det selvfølgelig indgår i dem, der skal gennemføre den her produktion, om de kontrolforanstaltninger, den aktive deltagelse der fra borgernes side, kan komme til at forstyrre investeringsmuligheder for at give penge i den sidste ende. Og derfor vil jeg bare sige, at jeg synes, det er godt, at regeringen ved at gennemføre de tiltag, den har gjort, med mere fokus på VVM-undersøgelser og mere fokus på miljøundersøgelser, at der har man også givet befolkningen en større mulighed for at gribe ind og protestere og komme med relevante spørgsmål og relevant kritik, end man måske ellers ville have haft. Så på den lange bane er jeg måske på trods af den ikke alt for positive modtagelse af Enhedslistens beslutningsforslag, så er jeg nok på den lange bane relativt optimistisk med henblik på, hvordan det her ender. Jeg siger tak til ordføreren. Der er ikke flere, der har bedt om ordet. Så forhandlingen er sluttet. Jeg foreslår, at forslaget henvises til Klima-, Energi- og Bygningsudvalget, og hvis ingen gør indsigelse, betragter det som vedtaget. Det er vedtaget.